Der stod min gamle homie med sit flakkende blik. Jeg så for sent, han frygtede jeg skulle spørge, hvordan det gik. Han havde uddannet sig til EDB-assistent, var blevet ekspert i noget svært og endt som IT-konsulent. Indtil stress og chips og coke havde gjort ham syg i roen, så nu var han på mellemste førtidspension. En gang der hang vi altid blandet blod og delte damer. Jeg hjalp ham når han ikke kunne nå at gå med sine reklamer. Han ledte vores crew, han var den super deffe John. Nu ledte han i sin lomme, rystede lidt på højre hånd. Han havde langt og tjavset hår og var for kort til sit tøj, og flåede i sin hundesnor og stod og råbte føj. Så fandt han noget jointpapir, han skrev sit nummer ned på. Så mig lige i øjnene, lagde hovedet lidt på skrå. Fortalte han var stolt af hvordan det gik hans gamle ven. Fuck hvor jeg dog ønskede jeg kunne give ham lidt igen. Hvad fanden skal man sige når man ser hvad der sker rundt omkring? Hvad fanden skal man sige når man selv har haft lidt med sine ting? Hvad fanden skal man sige når man ser hvad der sker rundt omkring? Hvad fanden skal man sige når man selv har haft lidt med sine ting? Vi var højskolekærester, det er mange år siden nu. Man aftaler at ses, men nogle gange går tiden. Skulle så mødes man ikke.